Vi er godt på vej ind i vinteren og de lange, kolde, mørke aftener, hvor det jo altså er dejligt at have nogen at holde i hånden eller dele den varme kakao med. Men hvad nu, hvis man ikke har sådan en i nærheden? Hvordan finder vi så sådan en? Godmorgen og velkommen til, Lasse Bauer. Tak. Du er vores faste rådgiver ud i parforhold og forelskelse og kærlighed, og så også det modsatte. Og du skal til formiddag give os nogle tips til, sagt på godt dansk, hvordan man faktisk går ud og finder sig en kæreste. Ja. Der er kommet masser af både spørgsmål og kommentarer omkring emnet på Facebook, og vi skal lige prøve at kigge på en af dem. Det er fra Erika, som skriver sådan her. Hej, nu er jeg gået alene i et par år, og nu er jeg altså træt af at være alene. Jeg har en hund, jeg går tur med, når jeg er trist og mangler en mand. Jeg er altså ikke lige typen, der går i byen, da jeg hader mørke, og det er jo ved at være en farlig verden om aftenen og om natten, så jeg er meget forsigtig, men hvad gør jeg for at finde en? Hjælp mig. Det, som Erika hun spørger om her, det er, hvordan pokker finder hun egentlig en kæreste, når hun ikke vil finde ham i byen? Hvad gør man så? Jamen, som vi snakkede om på et tidspunkt for nogle uger siden, så er det et rigtig godt alternativ er selvfølgelig at gøre det online dating. Fordi det er kæmpestore medier, du har mulighed for at gøre det hele tiden. Den har den store ulempe, når man dater online, at man ikke kan se folk i øjnene, og man går glip af en meget stor væsentlig del ved en dialog med mennesker, nemlig kropssprog og øjenkontakt og ikke mindst stemmeføring. Så et rigtig godt alternativ til det her, det er den gode gammeldags, brug hverdagen, kom ud i livet og i princippet mød folk hen over en pose frosne ærter nede hos købmanden, eller i IKEA, eller til sportsstævne, eller hvor pokker det nu. Eller når man er ude og går tur med hund, for eksempel. Det kunne jo også være en mulighed. Men er det ikke kun sådan noget, der sker i dårlige Hollywood-film? Det der med, at man mødes over auberginerne, og jo. Så lige pludselig så opstår der sød musik? Kun der. Altså, jeg ved ikke, hvor mange du sådan ligesom står, du ved, og øjenfløter med over den hakkekald og flæsk. Jamen, det er der faktisk mange, der gør. Og der er sindssygt mange. Det er en ukendt guldgruppe faktisk at møde folk, når du er alligevel ude at handle, eller hvad du måtte lave til hverdag. Altså, for det første kan du gøre det hele tiden. Altså, det er ikke kun forbeholdt det stive pus og den store fest og lørdag aften. Og det er også gøre... den store brændert. Præcis, den store brændert, lige nøjagtigt. Så du er heller ikke skæv i potten, det vil sige, du er rimelig skarp, når du møder andre mennesker. Og det vil sige, det er de også. Så det er der jo en kæmpe fordel ved. Derudover, så koster det ikke rigtig noget. Du skal ikke ud og købe nyt tøj. Du skal ikke til at bruge en masse penge på drinks. Så det er egentlig gratis, når du i forvejen render rundt. Men hvordan gør man så? Man står der i grøntsagsafdelingen, og så hiver man en agurk frem og siger... Hvad siger man? Jamen, altså, hvad gør man? Der er jo mange forskellige måder at gøre det på. Og nu, når vi snakkede før om score-replikker ude bagved, der er nogle af de gode gamle, man nok skal holde sig lidt fra. Score-replikker som sådan virker ikke. Måden, de bliver leveret på, kan virke. Mm-hmm. Så den der gode gamle med, du ved, dine øjne er som rubiner, blanke og røde, den kan måske være sjovere end at sige, at dine øjne er som skovsøer, og så står og kører løs med en eller anden ikke så god, kompliment. Men en måde, man kan gøre det på, det er at bruge din situation, man står i. Og det kan være alt fra at snakke om de frosne ærter, om de er blevet billigere og dyrere, eller om man skal hjælpe vedkommende med at lægge ned i kurven, eller hvad det nu kan være. Mm. Men lad os nu sige, at man står der over de der før omtalte frosne ærter, og man møder en, hvor man tænker, ej, han eller hun ser virkelig, virkelig sød ud. Jeg kunne godt tænke på en af dem at komme i kontakt. Kan det godt være, der bliver udvekslet på året, når du kører også frosne ærter, de er blevet dyre, men hvordan når man derfra så til, og skulle vi jo ikke mødes til en kop øl, eller må jeg få dit telefonnummer? Altså, du ved, der er bare ret langt fra at stå over de frosne ærter til at sige, skal vi drikke en kop kaffe? Ja. Nej, der er sådan set ikke længere end det, du lige gjorde det til. Det er i virkeligheden at gå fra at sige, det kan være alt fra at sige, jeg synes, du ser hamrende sød ud, hvad siger du til en kop kaffe en dag? Og så kan vedkommende jo sige ja tak eller nej tak til det. Men det er godt nok en overvindelse at gøre det der. Ja, det kan det sagtens være for rigtig mange, men finden er bare, der er også en payoff i det, det vil sige, der er også en præmie ved at gøre det, især når du gør det til hverdag. Fordi når du går i byen og bager på en eller anden person, så forventer alle jo, at alle andre er i bagemode. Og det vil sige, det er ikke nogen overraskelse at blive bagt på. Og for kvinders vedkommende, så er de fleste kvinder faktisk paraderne op, fordi de ved godt, at alle mændene er ude med snøren. Mm. Så hvis du går hen og bager på en hen over de frosne ærter, om jeg så må sige, eller ude i IKEA, eller hvor det nu måtte være, så får du kæmpe point for at gøre det, fordi hun eller han forventer ikke, at I har sådan en samtale lige pludselig. Og så lige en ting, jeg lige vil sige, det er, hvis I går i byen og møder en, der bager på jer, så er det ikke noget, I husker. Men hvis det er, at I bliver... bagt på, præcis på der godt dansk, nede på supermarkedet for eksempel, så er det noget, der står ud, og noget, I måske også tager op med nogen, I kender. Så det, er langt, det gør sig langt bedre at gøre det til hverdag. Men lad os så bare lige kort vende noget andet, fordi hvis man så har, okay, fint nok, vi har scoret ham her fyren nede over de frosne ærter, man er havnet på café med vedkommende,
Og det er ligesom første gang. Hvad gør man så for at finde ud af, om vedkommende egentlig gerne vil mere? Jamen altså, der er jo den helt grundlæggende ting at kigge på folks handlinger, frem for hvad de siger. Så hvis vedkommende ringer igen, eller hvis vedkommende leverer varen, om jeg så må sige, i form af de løfter, der er blevet givet, så giver det jo sig selv. Eller hvis vedkommende ikke dukker op igen. Men når man sidder på selve daten, så er der nogle forskellige ting, man kan kigge på, ud over de ord, der kommer ud af det, og det er kropssprog og øjenkontakt. Og nu du er ved kropssprog og øjenkontakt, og i virkeligheden det der med at være sikker på, at man interesserer sig for det samme, ikke? Ja. Så blev der på et tidspunkt på vores Facebook-side i forbindelse med det her lidt debat. For eksempel så er der flere, der mener, at det modsatte køn, mændene i det her tilfælde, bruger fejetricks. For eksempel skriver Helen, jeg tror ikke, man kan gøre noget ved, at mænd har tendens til at lyve for at få lidt sex. Og så svarer en anden, som hedder Morten, ho, Helen, det er ikke alle mænd, der er sådan. Tværtimod, så er der altså kvinder, der er lidt for dygtige nogle gange til at vildlede os mænd. Hvordan sikrer man, at man er på samme spor? Jamen altså, for det første vil jeg sige til de her kommentarer, de er jo faktisk fuldstændig rigtige begge dele. Altså, både mænd og kvinder er jo vanvittigt dygtige til at vildlede hinanden. Og jeg sagde jo også, som jeg sagde til Lisbeth før, at kvinder er jo mestre i emotionel manipulation. Så det basker. Mit svar var, at det er mænd altså også gode til. Ja, det er vi. Men vores ulempe er jo så, at vores kropssprog og vores intentioner lyser jo langt væk. Mm-hmm. Altså, vi har jo nærmest et neonskilt stående hoved på os, når, altså, vi er interesseret i, når vi er interesseret i en kvinde eksempelvis, eller en anden person. Ja, altså det. Hvordan kan man så se det? Altså man kan se det med neonskilt i hovedet på mænd. Hvordan viser kvinder så, at de er interesserede? Jamen. Ja, og det er ikke bare, at du ved, fløt, og så ender de med at spille kostbar. Ja, den gode gamle. Ja. Jamen, kvinder har mange forskellige måder at gøre det på, og man har faktisk fundet ud af, at kvinder har op til 52 forskellige måder at vise, de er interesserede på, og mænd har kun 10. Ja, det vil jeg bare sige, altså der var mange bag kameraen her, og de mandlige fotografer, som fnæs lidt der, fordi det er jo så åbenbart, når man kender her i studiet i hvert fald. Der er flere forskellige måder, kvinder gør det på, så lad mig tage dem, for jeg tror, mændenes er så lige ud af landevejen, så det næsten ikke er værd at kigge så forfærdeligt meget på. Der er måske én, der er værd at tage fat i. Men for kvinders vedkommende, der er det noget med, at kropssproget er meget vendt imod den mand, de er interesseret i. Det har noget at gøre med, at de plier mere med øjnene, end de vil gøre normalt. De lægger hovedet på skrå, når de kigger og taler med vedkommende. Det er noget med hovedet bag ørerne også, ikke? Lige præcis, en meget interessant en, denne her, med at tage fingeren bag øret, uanset om man er korthåret eller langhåret. Og er det ikke også noget med munden, altså når øjnene begynder at... Præcis. Og når man er på den her date, og hvis man er i tvivl om den klassiske apropos filmscener, når man afleverer daten derhjemme på dørtrinene, hvor det må være, skal og man kysse, sidder i tvivl om, at man skal kysse eller sidder ikke skal kysse. Jeg mandefører dig lidt nu, spørger præcis, jeg bare. Nej, prøv, vi uddeler, vi udvikler erfaringer. Det er fint nok. Så er det ganske rigtigt, hvad du siger, Morten, for det handler faktisk om, at både mænd og kvinder ufrivilligt kigger på hinandens mund, når de har lyst til at kysse hinanden. Og det er en ufrivillig bevægelse af ufrivillig handling. Men jeg har så bare et andet spørgsmål, fordi der er kommet rigtig mange Facebook-spørgsmål, også i forbindelse med det her. Men lad os nu sige, at man så har fået spurgt om det der nede ved ærterne, om man mødes og... eller man ikke mødes, fordi lad os nu sige, at man bliver brændt af. At den der date bliver syndet, så kan det godt være, at ens selvtillid den ryger over bord. Hvordan kommer man så ligesom op på hesten igen? Ja, hvis man sidder der og venter faktisk på, at han skal komme, og så han ikke dukker op. Ja. Jamen, der er et fantastisk råd, jeg kan give der, og det er, det man skal gøre, det er lige præcis ingenting. Absolut. Jamen, intet. Hvorfor? Jamen, fordi nummer et, det er, for det første bruger du mere energi på noget, du ikke skal bruge energi på. Hvis vedkommende ikke dukker op, så er det ikke vigtigt nok for vedkommende. Punktum. Hvis ikke der er en legitim undskyldning, og vedkommende udskyder det og siger, min moster er blevet virkelig syg. Mm-hmm. Hvis det ikke sker, ignorer det. Lad det ligge. Det viser også vedkommende, prøv at høre her, jeg har andet at foretage mig. Jeg har faktisk en fuld kalender, så hvis ikke du lige kommer, jamen så napper jeg bare en anden aftale med min onkel eller min gode kammerat. Så don't worry. Og hvis vedkommende vender tilbage og siger, ej, det må du altså undskylde, jeg vil gerne mødes med dig igen, så siger du bare, ja, ja, whatever, og snakker om noget helt 27, hvis du altså er interesseret i at se vedkommende. Lad være med overhovedet nævne det. Så Morten, man skal bare lade det ligge, og så kommer man på den måde op på hesten, fordi man er bedre end vedkommende, der ikke dukker op. Ja. Og igen må jeg bare sige, Lasse, du er altså en mester ude i de rigtig gode råd, og jeg håber, at der er nogen ude bag skærmen, der kunne bruge det sådan en lørdag her, og så kan man altså stille Lasse mange spørgsmål på Facebook, eller sådan en søndag her, hvor man altså netop måske kan få brug for at ligge med ski i en og alt det der. Og det er den varme kakao med, ikke? Præcis. Det der. Frosne ærter. Lasse, med disse ord, og de frosne ærter, tak fordi du kom. Det, tak. Lidt senere på morgen skal vi en tur til USA, hvor vores udsendte medarbejder Roald Bergmann tester vores fordomme af på amerikanerne selv. Det sker midt i en valgkamp, og i dag handler det om religion.